Brummen. Hallo. Wer Brummen? Wer? Ja, Ham, komm, Sabram. Full Pop Brummen, da kommen nur. Oh, Brummen. Hallo, Brummen. Sigara. Woman! Du Tre år og tre måneder i fængsel. Jeg kan ikke sidde her inden længe. Tre måneder. Umuligt at sidde her tre år mere. Brummen, hvad synes du? Og hvis det er i aften. I aften? Skru på, Brummen. Hvis det er i aften, ja. Brummen, så er det sags kan vi gå. Abdullahi, Abdullahi! Hvad så der fuck, så sygt? Hallo, da. Hallo, hvad er det? Jeg kigger, det bliver i aften. Hvad er din telefon? I aften, ja. I aften, ja. Det lille luger! Din motherfucker! Stå stille! Stå tilbage! Sig det sidste ord! Sig det sidste ord! Nu prøver man at være færdig, men prøver man at skrive ud. Kom, prøv mig rundt! Skynd dig! Skynd dig!